Thomas Thomasberg, en 5-1-sejr her i Vejle. Hvordan har humøret det lige nu? Jamen, jeg har det rigtig godt. En gang imellem får jeg videre min kone, at jeg ikke smiler nok udadtil, men jeg smiler absolut indvendigt i dag, og det gør jeg. Håber jeg også, at det kan ses og mærkes, fordi det var en vanvittig solid præstation. Og spillemæssigt, fysisk, det ville jeg få dagen i første leg, det var stærkt, og vi gav ingenting med ikke defensivt og producerede i princippet chancer efter behag, at vi så lige slipper gassen en lille smule i anden halvleg. Det er jo vel lidt forventeligt, det var acceptabelt, det vi så i anden halvleg. Det er jo mig stadigvæk lidt, at vi skal indkassere et mål. Det ser så godt ud, når kampen er færdig, at der stadigvæk står et 0 til modstanderen. Hvis nu man ser bort fra deres mål, er det så tæt på en perfekt kamp, som man kommer? Et perfekte 45 minutter, må man sige. Fire mål er selvfølgelig mange. Og ja, første halvleg var rigtig, rigtig god. Og det er selvfølgelig der, hvor vi gerne skal op de fleste af gangen. Det er ikke altid, man kan komme, fordi der er også en modstander til. Men jeg har sagt til dem igen den her gang, jamen det er os selv, vi skal kigge på. Og selv vores egen præstation, der skal være i orden, så kommer der også point på tavlen. Og ja, så kommer det måske ikke til at gå lige så let, som det gjorde i dag. Det er jo sjældent, man sidder på bænken i 45 minutter og føler sig tryg ved begivenhederne. Men det gjorde vi her i anden halvleg. Du er meget glad for første halvleg. Hvordan kan det være, vi kommer så godt ud af starthullerne? Allerførst så synes jeg bare, man kunne se i hver eneste duel, der var på banen i boldomgang, at vi var et skridt foran vores modstandere. Og jamen, så kommer der noget godt ud af det, udover vi selvfølgelig også scorede efter et par døde bolde igen, som Kryger selvfølgelig skal have stor kredit til sammen med spillerne. Så kunne man også se i det åbne spil, jamen tingene flyder om over på forkant med tingene, og det drejer sig om hele tiden at være et lille skridt foran modstanderen. Og ja, det synes jeg bare, det så vi i 45 minutter i træk, men det vigtige det er nu, at vi skal huske, der kommer en ny kamp, og tingene kommer formentlig ikke til at gå lige så let. Så det handler om, at vi igen skal på træningsbanen og arbejde hårdt, og så være klar til næste kamp igen. Tak skal du have, Thomas, og tillykke med sejren. Tak.